Name? Luku. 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 Vi er tilbage, og vi vil gerne fortælle om en meget hjerteskærende historie. Vi skal tilbage til den 8. marts 2019. You're always smiling. Så er vi tilbage på sporet. Cykeldrengene is live. Det starter altså på en helt almindelig cykeldag. Og vi cykler på et meget øde pas, egentlig. Det er lidt oppe i bjergene, og vi som altid, vi er i godt humør. Vi råber og skriger, og vi filmer på livet løs op på vores GoPro. Og lige pludselig er der en mand bagved, han tager noget af sin arm op. Han kommer kørende på en scooter. Eller han kommer ikke kørende, han er passager på en scooter. Jeg tror Vi er to jubelidioter. Og det var noget at sige med woohoo! Og da han ser det, der kommer han så kørende. Og så råber han bare woohoo! Og Emil og jeg, vi kigger på hinanden, kigger på ham. Så du også lige det? Hvad skete der? Og jeg fik det hele på GoPro. Det var mega fedt. Lige pludselig så ser vi ham igen inde i et lille bitte skur, hvor han står og vinker os, eller vinker så ikke rigtigt, men han prøver at vinke os ind. Og vi stiller cyklerne, og vi giver ham bare et kæmpe kram. Altså det var bare meant to be-agtigt. Det var så fedt at se ham sprudle af energi. Som vi vil kalde det, så var det medvind i modvind. Fordi at i et samfund som Indonesien, kan du ikke arbejde, eller er handicappet, eller for den sags skyld bare albino, så bliver du simpelthen på en måde kastet ud af samfundet, fordi du kan ikke bruges. Men trods det, så den glæde, han gav os, den er ubeskrivelig. Og han siger, kom. Og vi sætter os ned, og han sætter sig ned ved siden af dig, så vidt jeg husker. Hans mor og hans far og hans, var det lillebror og lillesøster? Ja, en lillebror. Det vil altså sige 4 mennesker bor på knap 10 kvadratmeter i en lille hytte, hvor de sælger deres dugofrugter. Ja, en dugofrugt, det er altså en lille skalfrugt, der smager af honningmelon. Man piller skallen af, det kan du faktisk gøre. Du trykker lige på den, og så kan du tage den ind i munden og trykke på skallen, og så kommer den der frugt ud i din mund. Dem plukkede han med sin far, eller han plukkede dem jo nok. Han arbejdede med sin far, og hver dag var de i felten for at plukke de her dugofrugter, og så kørte de ned på det lokale marked og solgte dem. Han kunne vel plukke de her dugofrugter med fødderne, sortere dem. Han sad og røg, han tændte en cigaret, og så sad han med en cigaret mellem sin tær, og så tog han den op, og så tog et sug, og tog den ned igen. Ja, man kan gøre det i sådan et samfund, hvor alle odds bare er imod en. Det er dyb respekt. Men... Så fra den synsvinkel, så må man bare sige, hold kæft, hvor har vi det godt. Så kan man gå og være nok så trist og sur og muggen derhjemme. Fordi man nu ikke lige kunne tage med i byen, og var noget arbejde, der skulle passes. Men så kommer man herud og møder sådan en mand som ham, som bare er et stort smil og lykkelig. Det er rørende. Så kan man godt pakke sammen med sine små problemer. Han sidder så og fortæller os, hvorfor at han har mistet sine arme. Hvor Hugh, han var på alder med os. Vi er 23. Hvor Hugh, han var 25. Han skifter alle de her wires. Og der er så en dag, hvor han skal op og skifte en af de her wire, hvor han får strøm igennem hele kroppen og skal have amputeret begge sine arme. Og må bare indse, at det er sådan, han kommer til at leve nu. Ja. Efter at han har fået amputeret de her arme, så er han stadig så super glad. I Indonesien, der koster det virkelig at komme på hospitalet og komme til lægen. Det er slet ikke ligesom i Danmark. Men sådan et sted der er det nok til at ruinere en, hvis det er, at man kommer galt nok afsted. Jamen, hvem ved, hvor boede de før de bor i det her skur her? Det aner man ikke. Da vi sidder og snakker med Wahyu, der løber der 2-3 høns ud under bænken der, hvor vi sidder på. De kom ind fra deres soveværelse eller sådan noget. Ja. Det var jo helt åndssvagt. Det Wahyu han kunne give der, det var noget magisk. Hans mimik og gestik og... Wahyu selv, essensen af ham, den var bare så positiv. Så kan det sgu da godt være, at du ikke har fået den skide iPhone, som du ønskede dig i julegave. Det kan godt være, at der ikke er nogen tænkernæsse ude på
hylderne over i Føtex. Og alt sådan noget pis. Men lad nu være med at bruge de store kræfter på det. Der er altså nogen ude i verden, der kæmper med noget helt andet. Da vi skal til afsted fra Wagyu her, Ja. der giver de os 2 store poser med dugefrugt og siger, her, det er til jer. Der lærte vi virkelig, dem der har mindst, de giver mest. Ja. Jeg tager min pung, Ja, og så lige river præcis. jeg nogle rupees op til ham. Men han gider simpelthen ikke at tage imod dem. Og til sidst der bliver han faktisk lidt stødt og på en eller anden måde lidt vred over, at vi vil betale ham. Men vi endte alligevel med at give vores chokolade i vores taske til Wagyus lillebror. Ja, vi skulle videre. Den der afsked, den gjorde helt ondt. Vi fik lige taget de der billeder og øjenkontakten med Wagyu, hvor han bare står og siger, be happy. Stay happy. Er det stay happy? Stay happy! Ja, stay happy. Og det er jo bare også bare nogle ord, som bare lige, de symboliserer ham inderst. Be happy. Vær ligesom Wagyu. Og tusind tak, fordi at I gad at lytte med endnu en gang. Det var så fedt at snakke til jer. Det er så fedt at sprede noget energi. Det er så fedt at kunne få lov til at inddrage jer i vores hoveder og det, vi har været igennem. Så jeg synes måske også, at vi skulle slutte det her. Så jeg synes måske, at vi skulle Vi skal sutte den her af med. Så jeg synes måske, at vi skal slutte det her videoklip af med Wagyus egne ord, hans personlige ord. Stay happy og be happy. Og så hvis vi vil høre mere om Wagyu og hvem han er som person, og hvordan vores oplevelse var med ham, så kan I læse meget mere om det inde på vores hjemmeside, cykeldrengene.dk. Fedt, tusind tak. Og så slutter vi af med de magiske ord. Det er rigtigt. Hold Hold kæft, vi har det godt. godt. Du gjorde det for godt, bro.